Hej, jeg hedder Anders, og tak fordi at du er hoppet med videre på rejsen og til den næste video her. Den her video, der vil jeg lære dig lidt om, hvordan du igennem åndedrættet kan opbygge en større resiliens, altså en større modstand imod stress. I den sidste video fortalte jeg om, hvordan du kan skrue ned. Den her video vil jeg gerne fortælle om, hvordan du kan skrue op. For når vores krop bliver udsat for stress, og stress er ikke usundt. Stress er det, der gør, at vores krop og vores psyke fungerer. Hvis vi bare lagde os ned i et mørkt rum og ikke bliver udsat for noget som helst, så vil vores krop stille og roligt falde fra hinanden. Så vi kan bruge vores åndedræt til at opbygge stress, resiliens, modstand mod stress. Og det gør vi ved at stresse os selv bevidst. For når vi stresser os selv bevidst i et sikkert miljø, hvor vi føler os trygge, så får vi nogle helt andre påvirkninger, end når stress bliver påført os udefra. Så opbygger vi en resiliens, og vi bliver stærkere til at modstå stress i fremtiden. Så den her øvelse, der skal vi bevidst stresse vores krop. Vi skal udskille stresshormon. Vi skal opleve, hvordan det er at være stresset. Og så skal vi sidde med det og finde ro igen. Du skal ikke lave den her øvelse, hvis du kører bil, hvis du er i nærheden af noget vand, du kan falde i, eller hvis du på nogen måde kan skade dig selv. Du skal heller ikke gøre det, hvis du er kræftig, i hvert fald hvis du er gravid, eller hvis du har nogle problemer med grøn stær eller andre problemer med øjnene. Men ellers så er det helt sikkert. Har nogle af de her udfordringer, og du kan tænke dig at arbejde med åndedræt som det her, så sørg lige for at tjekke af med din læge, eller spørg sådan en som mig. Det her øvelse, der skal vi trække vejret igennem munden, og vi skal have fokus på vores indånding, aktivering. Det gør vi ved at trække vejret 20 gange kraftfuldt, mave, bryst, og så slappe af i udåndingen. Når vi har gjort det 20 gange, så laver vi lige et vejrhold i et lille minuts tid. Så sørg lige for, at du sidder godt, afslappet, og så bare prøv at følge rytmen her, så vi siger ind, 2 og ud, 2. De sidste 3. Den sidste her. Og så slippe ud og tage et vejrhold. Nu bare lige prøve at lukke øjnene. Og så lige mærk, hvordan tilstanden i din krop har ændret sig. Måske du kan mærke, at du er blevet lidt varmere. Måske det sidder lidt i hænderne. Så bare lige sidde i det her vejrhold. Tune ind, og jeg prøver at mærke de her fine små forskelle, ændringer, der er kommet i din krop. Får du en impuls til at trække vejret, så bare lige prøv at skubbe den lidt til side. Slap af. Fortæl din krop, at den skal slappe af. Slap af i skuldrene, slap af i kæberne. Og bare lige sidde og flad ud i den her dejlige tilstand. Så bare lige være med de sidste 10 sekunder på vejrholdet her. Så trækker vi vejret ind om 5, 4, 3, 2, 1. Og prøv at trække vejret ind. Gennem næsen, ned i maven, hele vejen op i brystet. Bare lige prøv at holde her. Lav en lille udvidelse. Og så bare lige slippe ud. Der er med lyd på. Så lige mærke forskellen. Du vil nok egentlig mærke både en varme og en følelse af energi. Måske en rastløshed. Så kan der også lidt noget ro. Vi vil lige have aktiveret vores nervesystem. Kørt det op. Så falder det ned. I den næste video, som jeg sender til dig, der vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan bruge de her 2 øvelser, jeg har præsenteret for dig i din hverdag. Og ellers så håber jeg, at det her var en god oplevelse. Og du kunne mærke, at de her teknikker gør noget ved din fysiologi.
er du blevet nysgerrig på mere, så er du selvfølgelig velkommen til at tage fat i mig. Tjekke nogle retreats ud, dagsarrangementer, eller giv fat i mig, kontakt mig, hvis du gerne vil have noget en til en. Ellers håber jeg, du får en god dag, og se videoen her igen, hvis du godt kunne tænke dig at lave øvelsen en gang mere. God dag.